Hej og velkommen til vores grillbudget. I dag vil vi vise, hvordan man tænder op i en grill. På den gode måde. Du starter med at finde en grillstarter frem, som du fylder med kul, så mange du vil have, der skal være. Og så bagefter, så finder du en lighter og nogle tændstikker. Der må godt komme en stor klump. To på. Sætter du den der. Du kan knække den over 2 stykker. Sådan. Og så til sådan. Så tænder du ild til dem. Alle sammen. Dem alle sammen. Jeg går lige lidt tid før det går i gang. Og når de er i gang alle sammen, så sætter du bare den her på og venter. Og jeg har også ikke nogen mening med det. Jeg skal undskylde. Sådan der, det blæser lidt i dag. For helvede. Og så skal man vente 25 til 30 minutter. Det kommer sådan lidt an på, hvad for nogle kul du har købt. Men vores kul 25 til 30 minutter. Hej. Velkommen til anden del af Tænd op i grillen. Nu er vi så nået til, at kullene de er blevet færdige. Nu er der gået vores 30 minutter deromkring. Så mange vi bare hælde dem over i grillen. Og det plejer altid at gå godt. Det er jo mig, der hælder dem over i grillen. Så jeg ved ikke. Så. Jeg kan du altid, hvis de ligger lidt dårligt, så kan du altid tage den her tang herovre. Ja, der er godt nok på vejen til mad, men rundt til begge dele. Og så er vi klar til at lægge vores rist på igen. Sådan. Så er vi klar til at putte maden på. Hej, velkommen tilbage. Nu er vores kul. Nu er termometeret kommet op på 232 grader. Det vil sige, at grillen den er klar. Så lægger vi maden på. Tager lige ud af. Henter vores mad. Det er det godt. Og i dag har vi valgt den nemme lavemadning. 2 pølser, 2 brød. Men der er selvfølgelig meget mere, du kan lave på en grill. Jeg kan se, hvor skat det er også Og man kan se på kullene, når de er klar. Når de har fået sådan en hvid, om det ikke er aske, så er de klar. Og husk, du kan altid finde mange flere opskrifter på vores hjemmeside. Og så sige, det var det for i dag. Vi ses. Det var det for i dag. Velkommen tilbage. Som I kan se, har vi været ved at stege bacon. Men den lille detalje er, når du steger bacon. Der er meget fedt i bacon. Så du kan ikke bare lægge det direkte på rist. Så vil fedtet dryppe ned i kullene, og kullene vil gå ud lige så stille. Så derfor kan du tage en foliebakke, eller noget der minder om den, og lægge bacon deri i stedet for. Det går lige så hurtigt, og det er meget bedre. Se, nu er vi så ved at starte vores bacon her. Det går lige så stille fremad, men jeg tror faktisk godt, der kan være plads til det til. Men det er så det vigtige, når man steger bacon, at det ikke må ligge direkte på grillens rist, fordi det er skidt. Det er meget skidt. Og nu er vi jo mesterne her, så lidt champions. Så vi har meget erfaring. Nu tager man låg og lægger det på. Nej, det går nu sgu. Og så venter vi lige lidt. Man skal helst ikke vente for længe af gangen, til man kigger til bacon.
Bare sådan 5 minutter, og så vender man det. Så bagefter så skal vi stege det her bacon. Det er vi ikke først stegt det. Men det tager ikke så lang tid at stege bacon. Og det skal nok blive godt, hvis man gør det ordentligt. Så, og man kan se, så bliver det meget varmt, når man tager låget på. Det bliver fantastisk varmt. Så vender vi det lige. Man kan altid bruge en tang til at vende det, men som I kan se, eller jeg kan vise lidt til her, men der kommer meget fedt ud af bacon, fordi det trækker sig sådan sammen, fordi at varmen den trækker alt fedt ud af bacon. Så der vil komme sådan nogle våde klatte. Og for at de ikke skal dryppe ned i vores gode kul, har vi simpelthen gjort det på en foliebakke. Nu tager vi låget på igen, og venter i 2 minutter, så omkring. Og det er altid godt at have, man skal altid have udluftning for det meste, når man griller, fordi så kan røgen komme ud. Der er både udluftning nedenunder, skal man åbne, og ovenpå, der er sådan lidt i meget. For det meste åben. Ja. Det er jo så, hvordan man laver bacon på en grill. Nu er vores bacon færdig. Som I kan se, er det stadig blødt, men det er færdigt. Der er ikke bakterier i eller et eller andet. Der er nogle mennesker, der kan lide bacon som stift, men vi kan bedst lide det blødt. Det kan sagtens være begge dele. Det er, hvad man bedst selv kan lide. Og husk, I kan gå ind og se mange flere opskrifter og tips til, hvordan man laver god mad inde på vores website. Det er på vores hjemmeside, mastergrill.yoda.com. Og Yoda er med Y. Velkommen til Grillmaster. I dag skal vi lave hakket oksebøffer på grillen. Så skal vi bare lægge den på her. I ser gode ud. Men det er jo også Master Grill, der har lavet dem. Hjemmelavet. Det er vigtigt. Man har altid tager låget på, når man er ved at lave sådan noget, så det kan blive hurtigt og færdigt. Men man må ikke glemme at kigge til det. Hver 5. minut skal man lige tage låget af, og så kan man vende en gang imellem. Og der skal altid lidt peber og salt og sådan lidt krydderier på. Så smager det nemlig rigtig godt. Velkommen tilbage. Nu skal vi vise, hvordan man vender bøfferne nemt og sikkert. Det kræver bare, at du har et godt blik, og at du har sådan en ting flad, så du kan stikke ind under, og der er en rum. Den skal ikke være på den samme side hele tiden. Det kan godt lige være lidt svært, men for mig er det jo ingenting. Det er det nye. Så. Den første. Og nummer 2. Svært er det ikke at vende bøffer på grillen. Velkommen tilbage. Nu er vores bøffer færdige. Langt om længe. Som I kan se, er de brune på begge sider, hvis man vender den op. Og de er dejlige saftige. Det er egentlig ikke så svært at lave sådan nogle bøffer. Du kan købe noget hakkefars, eller du kan også købe nogle, der er lavet. Så former du dem, og de må gerne være lidt flade. Ikke så tykke, fordi de krummer lidt sammen. Og du behøver ikke lave en foliebakke eller noget. Bare lige rigtig på grillen. I 10-15 minutter. Husk, du kan se mere på vores hjemmeside. mastergrill.yola.com. Yola med Y.